Oh,
Hey, undskyld. Vil du ikke finde professor Huber? Ham kender jeg ikke. En professor Wesley Huber. Kom mig. Jeg har pisset samtlige professorer i herovre, og ham synes jeg ikke, jeg kender. Vent. Vi har en pedel, der hedder Wes Huber. Han hører til det andet. Fedt. Tak skal du have. Så den. Undskyld. Må jeg snakke med dig? Hvis du er ude efter et arbejde, så skal du snakke med sekretæren. Jeg har faktisk et job. Tak. Du lyder som en englænder. Det er jeg også. Jeg var i England under krigen. Jeg var bestemt ikke kedeligt. Det ved jeg godt. Du var i Birkenwood, ikke? Hvor vil du det fra? Jeg tror, jeg er din søn. Ja, hvad for noget? Din søn? Nu må du lige tage dig sammen. Min mor. Hun er Martha Feeney. Martha Feeney. Hvordan har du fundet mig? Militærets register er ret præcise. Hvis jeg havde vidst, at du eksisterede... Var du så kommet tilbage? Hun sagde, at du bare havde følt dig forpligtet. Så havde hun da ikke været enlig mor? Nej, hun var ikke den eneste. Horunge dengang. De kunne altid undskylde med, at far var faldet i krigen. Fandt hun en anden? Nej. Der var jo lidt par bejlere, men... dem skræmte jeg væk. Jeg har kone og børn. Hey, jeg er heller ikke kommet for at vende op og ned på dit liv. Jeg er hverken ude efter din kærlighed eller din accept. Jeg tror bare, jeg er her, så vi begge to ved, at vi findes. Okay. Det var bare det. Jamen, har du et sted at sove? Nej, ikke endnu. Du må gerne blive her tilbage, hvis det er. Mener du det? Ja. Det er sødt af dig. Hvad skal jeg så sige, hvis nogen spørger? Kan jeg fortælle dem, at du er min nevø, som er på besøg her i et par dage? Ej, mener du det? Fedt. Tak, onkel. Thank you.
pedellen, ikke? Ja. Vil du så vise med dem nu, eller? Nej. Jeg skal bare blive her midlertid. Hvorfor det? Hvorfor gør du? Er du på flugten fra politiet? FBI? Det er da besværet. Det er da besværet, jeg er der på flugt, er det? Nå ja. Og tak skal du have. Det var så lidt. Hvad har I i gang med? Vi spillede bare lidt golf. Nu var det ikke deres sport. Okay. Hvad, hvor stammer den lagt sang fra? Samme som mig. Det var på. Har du navn? Dude. Max. Vi bliver med. Vi lige med. Nå ja, som gæst her i vores land, så skal du da lyde godt af vores hedderkronede gæstfrihed. Lad os vise dig, hvordan vi fortolker begrebet frihed på akademisk vis. Skål! Woo! Shit, de kommer! Løb! What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. And I'll try not to sing out of key. Whoa, I get by with the help from my friends. He gets high with the help from his friends. Yeah.
der onkel Teddy. Hvad sagde han gamle dreng? Hold kæft, hvor er det godt at se dig. I lige måde. Hej Max. Hvordan går det? Hej onkel Teddy. Det går rigtig godt. Hvad er det, en studiekammerat, du har med dig der? Nej, det er Jude fra England. Det kan vel lige som Thanksgiving. Så er der serveret. Kom til bord. Og det er jo ikke noget, vi fejrer i England, så... Nej, men det er en god amerikansk tradition. Ja, den hyldes til de indianere, der delte deres mad med de bøgerne. Og som tak, nedslagtede vi de fleste, der gav resten den dårlige sygdom. Hej så. Hej. Jude! Lad mig se. Max, jeg var i et skab under kælderen i går. Jeg var nede sådan nogle godspiller. Og jeg kunne simpelthen ikke finde det. Altså, hvis du bare havde spurgt, så havde du sagt nej. Jeg vidste ikke, om man kunne spille golf på Princeton. Nej, det kan man selv ikke, vel? Nej, jeg synes bare, det er så afslappende og ført for cool af i der om aftenen. Fordi sådan, er så udmattende. Hvad for nogle forelæsninger? Du tror, du tog hende bag. Men til gengæld, så har du brugt tiden på at putte dit hår ud. Det er snart længere end mit. Ja, Max, jeg ved ikke, hvad du ligner. Kan du ikke lide det? Det er sikkert moderne. Vi kan altid bruge det som garn, når nu moden skifter. Ikke lige så vel. Det er en god idé. Jeg synes, den androgyne look klæder dig, Max. Jamen altså. Ungdommen til dag, så var møg forkælet. Dengang jeg var ung, der tænkte jeg til studierne, det var opvasker. Og så har du så ikke vasket op siden, kan jeg fortælle dig. Ja, ja. Ja, ja, men er du klar over, hvor mange penge din far bruger på din uddannelse? Jeg slipper snart på den udgift, for jeg dropper studierne. Hvad siger du, Max? Der er altså en bismag til den her 30 person. Jamen altså, studielivet er bare ikke noget for mig. Vin! Hvad vil du så? Kør tværs igennem Amerika i en station car, det er sådan en Jack Kerouac. Faktisk, far, så tænkte jeg, at man ikke bare kunne låne din bil. Den er både airconditioner og radio. Jamen for satan da, Max. Kan du ikke være alvorlig for en gang skyld, hva'? Hvad vil du lave hele livet? For handler det altid om, hvad jeg vil lave. Hvad vil du lave? Hvad vil han lave? Lave, lave, lave. For handler det ikke om, hvem jeg er. Man er, hvad man laver, Maxwell. Nej, onkel Teddy, man bliver til det, man laver, hvis ikke man passer på. Er det ikke rigtigt, Jude? Handler det ikke mere om, hvordan man laver det? Hvad man laver? Ja, præcis! En handling uden vilje gør sind og sløv! Og så siger han, at han ikke vil være akademiker. Der er altså en bismag i den her 30 person. Tak for hvad, mor. Beklager. Jeg har brug for noget frisk luft. Jup! Nå ja, tak for meget. Undskyld det lille optræden, altså. Er det også sådan hjemme hos dig? Ah, der er det mest bare min mor, så vi diskuterer sjældent min fremtid. Max fortæller mig, at du kommer herover for at finde din far. At du har sagt dit arbejde op i England. Ja, ja. Det var lidt sjovt at finde ud af, at han arbejdede på Princeton. Jeg har forstået mig sådan en rigtig Einstein-type, men så vidste han på arbejde lidt mere. Hvordan gik det så? Altså, det gik fint. Han var flink, ja. Selvom han ikke rigtig så med hjem til Thanksgiving. Det er nok også for det bedste, altså. Jeg har brugt et halvt liv på at komme til at hade ham. Hun skrev fra min mor, da hun var gravid med mig. Jeg har faktisk aldrig rigtig tænkt over, hvor godt jeg har det. Vi er bare så normale. Give me a break. Er I det? I er lige fra sig derinde. Ja, sådan er de altid, når jeg er hjemme. Og hvornår begynder de så at kaste en tallerken? Under desserten! Du er jo ikke særlig god til at kræse, Max. Du er helt lige til dig. Ej, det har du. Okay. Det er bare fordi, hjemme i Liverpool, der er sådan, der strider lige ud til alle smule. Det er som om, de er blevet kastet ind i kæften eller sådan. Har I ikke hørt om bøjler i England? Jo, jo. Det er sådan nogle, vi hænger vores tøj på. Hvad taler lidt om, når jeg ikke er her? Nej, for det meste. Dude. Du må undskylde den middag. Ej, det er fint. Jeg er bare glad for at være her.
Hvad vil du så lave nu, Max? Det er som en værvenknøs gør. Men tag til New York! Hvad? Det kan du da ikke, Max! I aften! Nej, du er skør! Ja! Men... jeg går indenfor. I to. Opfør jer ordentligt. Hey! Hvorfor har jeg så meget med at komme til New York? Jeg kan godt lide at være. Dude, det største, der skete her, det var, da de fik automatisk kegleopstilling nede ved bowlingcentret. Jeg vil til Greenwich Village. Fed tjal, fed musik, fede orker. Det bliver pisse fedt. Okay, hun har altså en kæreste. Hvem? Lucy? Ja, ja. Han er taget til Vietnam. Han vil lige have sige farvel og være på et skib. Det er også helt fint, altså. Nå? Jeg har også en kæreste. Okay. På værftet. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke rigtig finde ud af ham. Han lovede jo at stoppe krigen i Vietnam, og så
ser vi måske James igen. Ja. Det var en handling. Men jeg savner James. Jeg håber snart, at han kommer hjem. Det må være her. Ja, nummer 21. Undskyld. Er de på Wilson? Ja, øjeblik. Hvem er det? Det er på forsvaret. Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be. Let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in this world agrees, there will be an answer. Though they may be parted, there's still a chance that they-
Er det her, man sidder kø i toilet? Ja. Næste. Det må så være mig. Hej. Jeg hedder Sadie. Jojo. Hvad? Jojo. Jeg hedder Jojo. Okay. Kom ind. Jojo. Jo, tak. Okay. Lå du selv sange? Jo, jo. Ja, jeg har 20 i hovedet og 100 at se nogen på. Hold da. Der står overhovedet plads til andet. Altså, musik er det eneste, der bliver mening i dag. Hvis man bare spiller det højt nok, så vil jeg sikkert holde dæmonerne væk. Det kan der være noget om. Du kender sangen? Ja, der er sikkert på det. Lad os prøve. Here come old flat top, here come growing up slowly. Got juju up on he won't holy roller. He got head down to his knees. Got to be a joker, he just do what he please. Oh!
smuk, Prudence. Helt utrolig smuk. Tak, Mads. Ved du også? Du ved, hvad jeg hedder. Selvfølgelig ved, hvad du hedder. Hvor kommer du fra, Prudence? Ud af det blå. Ud af det blå? Kan man det? Ja. Man kan alt. Hvordan er der derude? I det blå. Det er skønt. Det er med. Kommer vi så tilbage? Ja. Gud dyr. Snakker du om, Tjø? Vi vil da ikke tilbage. Vi vil ud i det blå. Jo, jo. Vi vil gerne tilbage. Velkommen til New York, siger jeg bare. Hvad synes du egentlig om?
Kan du lide det? Ja, altså, indtil videre det er det eneste, jeg har set. Jeg stod i toget for 3 timer siden. Jeg skal nok tage mig til at holde af det, Lucy. Hvor ikke er så søde her. Men vi skulle også tage kort. Skulle vi det? Kom med mig, smukke dreng. Jeg har noget, jeg skal vise dig. No! Vi ses, okay, Kjær? Hej, hej. Ej, hvor hun skønt. Og vildt skønt. Ja. Næsten som en slags engel. Eller en fe, måske. Måske? Jeg troede bare ikke, du skulle være taget hjem. Nej. Jeg kan godt lide at være her. Selvom jeg jo officielt lige er. Jeg har ikke noget visum, men jeg ved det ikke. Der er bare et eller andet. Vi rusende over at have sådan en frihed. Hey, klarer du den ikke? Det er helt forfærdeligt, det er Daniel. Ja. Daniel kunne næsten ikke vente med at komme afsted. Han følte sig vel forpligtet over for fædrelandet. Men han tog afsted for at beskytte os. Det godtog jeg uden tøvel, for jeg var jo stolt af ham. Han må virkelig have været tapper. Så jeg beder om en medalje på i kisten. Du siger, du hører ikke at snakke om det. Det vil jeg gerne. Jeg kunne ikke bare fortrænge det. Han var min første kæreste, og den første, jeg kendte, der er død. Han, han skulle have været min første begravelse blev min første i sted. Og nu er det Max's tur. Der kommer et brev til ham, før jeg rejste hjemmefra. Jeg kan bare ikke bære at give ham det, Duke. Jeg er så bange for, at det skal ske om noget. Hey, ham kan ikke få krammet på. Og den skal skide skal nok snusse uden ham. Jeg håber, du har ret. Det har jeg. Jeg elsker den skide dreng. Har I egentlig også værnepligt i England? Ikke længere, men jeg ville altså være sluppet, fordi jeg gik for værsten. Du burde have gået på Kunstakademiet. Mener du det? Hej, tak. Tak skal du have. Du er virkelig god, Duke. Ja, det betyder virkelig meget. Altså, vi har jo brug for pengene, så jeg var nødt til at slutte mig til de snavsede rækker, men det betyder virkelig meget. Kom her. Kom nu, Duke. Something in the way she moves attracts me like no other lover. Something in the way she woos me. I don't wanna leave her now. You know I believe in her. My love grow. I don't know.
din. Så skulle du heller aldrig have droppet dine studier, mand. Nej, du havde en af de fine skoler, men far som advokat, han må ikke pisse. Max, hvad står der egentlig? Der står, jeg skal til session den 7. Så har du en uge til at blive dødssyg. Der var ingen kære mor, da jeg var derinde. Har du fået militær? Ja, jeg var 17. Folk prøvede alt. Max, hvad siger til dem, du er bøsse? Eller pædofil? Ja. Sig til dem, at du har tænkt dig at gå ud og voldtage ligesom en lærske piger. Åh, der var en dreng, der åd en masse rødbeder. Han kommer til at pisse rødt. Jeg hader rødbeder. Jeg kender en, der slugte en hel masse vat. Hvad gør det? Det laver sådan en skygge på ryggen billede. Stikmærker. Altså, han skal bare stikke som en nål. Tag en junkie. Ja, en rød sne, så jeg tænder den. Ja, vi gør det. Pis! Smid det bare ud, Max! Men du skal jo troppe op! Idealer. Amerika skal aldrig
stå for voldelig imperialisme, så lad os forenes her i dag. Tusind stemmer skal blive til én, og i retfærdighedens navn skal vi kæmpe for revolution. Max. Lucy. Du skal ikke bekymre dig. Du skal ikke blive engang sendt ud. Så skal jeg bare lære at bokse og spille kort. Prøv at se, altså, måske kommer LBJ til fornuft og afblæser det hele. Nu er det her pakken. Lucy Kerrigan er min gamle veninde. Hun er enormt interesseret i vores arbejde og vil gerne vise for dig. Hej. Hej, Paco. Hvor har du hørt om os? Fra Emily. Vi kommer med. Vi taler jo virkelig god. Jeg vil rigtig gerne være med til at stoppe en. Jeg har allerede mistet en, jeg holdt af. Og nu er den næste på vej. Velkommen. Tak. Jeg håber, du vil kæmpe godt for sagen. Vi vender flere dag for dag. Hey, fed tale. Ah, tak. Kom, Lucy. Hvor skal I hen? Til fest. Dr. Roberts gør reklame for sin bog. Udskilt. Dr. Roberts. Forfatteren, Dr. Roberts. Kom nu, Lucy. Det er sales manager. Manager. Han kan få selv. Jeg vidste ikke, hun har fået manager. Åbenbart. Det her er han. Ej, hvor sej, hun har fået manager. Er det her? Ja. Sadie for søren. Hej. Kom indenfor. Hvem ejer det her sted? Det gør Luna Park, Dr. Roberts forlægger. Ja, der har vi hende. Bill. Ja, hvor er det godt at se dig. Lige måde, Bill. Jeg tager nu venner med, det håber jeg er okay. Hold fast. Tusind tak. Det her er Sadie. Du bliver den store, nye sangstjerne. Ja, jeg kan få kontakt med dig. Det skal du da bare gøre. Jeg har ikke sendt dig ind. Ej, kom nu bare. Du skriver kontrakt med mig inden måneden er omme, og så får du, altså, du får en solokarriere. Det lyder fantastisk. Men jeg bliver altså nødt til at snakke med drengene om det først. Det behøver du da ikke. Gutter, skål! Du har ikke efterbødet. Altså, ham der... Ja, altså hans stemme... Den er jo ikke engang gået i overgang endnu. Jo, ja! Ej, ved du hvad? Kom, få en drink. Mine damer og herrer. Giv en kæmpe hånd til... Dr. Robert! Tid! Har vi ikke meget af, venner? Tiden flyver forbi os! Vi skal have lort tilbage os. Ja! Og vi må lade være med at løbe vores hoveder mod regeringens mure. Ja! Vi skal lade dem stege i deres eget fedt. Og jeg er ked af at sige det, venner. Men vi er langt foran der på vestkysten. Vi er ikke bare der, hvor det sker. Vi er der, hvor det er sket. Amen! Amen! He is you, he is you, me and you.
Kære publikum, så er der pause 20 minutter. Der er vand at få i barerne, og der er toiletter i kælderen. Hvad så nu? Kom, lad os lige sige, hvad han går flere dage.
gør jeg? Hey, du må ikke lægge en dæmper på kreativiteten. Hvad er du gang i? Er det stillingen? Ja. Undskyld. Hvad skal vi med det der? Jamen, det er en gave. Ja, jeg havde et tovers. Hvor skal det stå? Kan jeg stille det herovre? Prøv at høre her, knæk. Pigen får lige den lyd. Når det er, kommer direkte ind i folks stue. Og det er meget fint. Men det er altså ikke en stue. Det her er arbejde. Det må du undskylde, Paco. Han er bare meget opslugt af arbejdet. Ja, ja. Ej, det ser ud som om, vi skal bruge en antenne på taget. Jeg må videre. Ses vi i aften? Ja. Vi ses. En Don Juan, der går rundt og forfører
sårbare unge kvinder. Du kender dem slet ikke, du. Ja, til mindst 50 på kontoret. En fyr, der slikker frimærker, og de resterende 49 kvinder. Nu overdriver du. Nej. Vi befinder os midt i en revolution. Og du sidder bare her og tager proceduler. Undskyld. Jeg mente det så. Hvad mente du så? Beklager jeg ikke, at den, der råber slaver eller sender protestskrivelser til Gud at være mand? Jeg tegner. Du kunne i det mindste høre på ham. Men du bliver jo aldrig indkaldt. Det gør du heller ikke, Lucy. Nej, men altså... Jeg lagde mig gerne ned foran en kampvogn, hvis det kunne få mig hjem. Men de kan det jo bare ikke. Synes du ikke, det er personen værd? Det er jo det, jeg mener. Måske de vil begynde at høre efter, når bomberne begynder at eksplodere her. Hvad snakker du om? Hvad for nogle bomber? Hvad sker der? Nu er det slås for sagen. Jeg vil tegne, og jeg forstår dig godt. Det kan være farligt at slås. Martin Luther King er lige blevet skudt. Hvad? Er det rigtigt? Han er lige død. Hvem har skudt ham? Han er stået på en hotelbalkon. Politiet efterlyser en hvid mand i 40'erne. Jeg fatter det ikke. Hvordan er det sket? Og June. Sadie er gået solo. Nej! Jeg har skrevet en solokontrakt. Vi har lige spillet vores sidste koncert. Nej, det er jeg ked af. Det er slet ikke god dag. I look at you all. See the love that's sleeping while my guitar gently weeps. I look at the floor and I see a knee sweeping. Still my guitar gently weeps. I don't know why nobody told you how to unfold your love. I don't know why someone controlled you. They bought and mistake, we must surely be learning.
Eller tak. Jeg tror, at chancen for at finde salen i den her flaske, den er simpelthen for lille. Men du, jeg tror, jeg ved, hvor vi kan finde den. Det ved jeg også. Hos pakken. Give the strawberry fields. De er stemmelig sikkert sammen for at mindes Martin Luther King. Gå ud og find hende. Hun elsker dig. Det ved jeg, hun gør. Possessing and caressing, Jacudeva. Nothing's gonna change my world. Nothing's gonna change my world. Images of broken light. Stands before me like a million eyes. They call me on and on across the universe. Pools of sorrow, waves of joy, drifting through my open mind, possessing and cursing. Selvfølgelig ballade. Hvorfor blev du så anholdt? Fordi jeg var der, du. På det forkerte sted. På det forkerte tidspunkt. Du kommer nok til at overgå til Udlændingestyrelsen. Udviste de mig så? Det tror jeg desværre. Tilbage til England. Tak fordi du gør et forsøg. Det var så lidt.
Har du fortalt din mor, at du har fundet mig? Ikke endnu, men gør jeg, når jeg kommer hjem. Jeg skal give den der til hende. Det skal jeg nok. Og tak. She's not a girl who misses as much. Do-do-do-do-do-do. Oh yeah. She's well acquainted with the touch of a velvet hand, like a lizard on a window pane. A man in the crowd with the multicolored mirrors on his hobnail boots, lying with his eyes while his hands are busy working overtime. A sole impression of his wife when she ate and donated to the National Trust. I'm going down to the pits that I lift up town. I need a fix, cause I'm going down. Superior job to go. Mother's superior job to go. Mother's superior job to go. Igen. Ja, du skal over på efter sådan en tur, Henrik. Nej, far, men for ar! Kan du se? Jeg ved det, Mads. Så er vi gode igen. Kjærv er noget landets lykkeligste læger her. Jeg tror, du mener landets lækreste, far. Ej, nu må I lige stoppe, I to. Max. Du skal bare tage dig god tid. Far og jeg kommer til at være i byen i nogle dage, og sig endelig til, hvis der er noget, du har brug for. Jeg har ryddet op på dit værelse derhjemme. Du kan bo lige så længe, du har lyst til. Mor, jeg tager ikke tilbage til New Jersey. Jeg bliver her i New York. Så snart de har lappet mig bare nogenlunde sammen, så tager jeg ud af den dør. Vi kan se. Du stopper også ud af rigsmarkedet. Og snak det tilbage til Warren. Hvis du spørger mig, så er New York nok det værste. Vi ses i morgen, Max. I er ikke rigtig kloge. Nej, jeg vil se. Hvem er ikke noget? Nej. Vi ses i morgen, Max. Lucy? Ja? Hvor er Julian? Det må jeg fortælle om i morgen. Mor, far, jeg går. Hvad? Jeg troede, vi skulle ud og spise sammen. Jamen, jeg er nødt til at smutte. Nu for en gang skyld kom til landets kreative hovedstad. Og så smutter du bare?
Jamen, vi skal jo have stoppet den krig. Tror du virkelig, at du... Nogen skal jo gøre noget, og I gør jo tydeligvis intet. Lucy, jeg er ikke tryg ved det her. De ting, vi har set i fjernsynet, mor, det er en fredelig demonstration. Det er jo ikke os, der bruger våben. Vel er det ikke en fredelig demonstration med alle de hunde, alt den vold. Du har også nogle radikale typer, Lucy. Tag dig jagt for den slags. Radikale typer? Vi er sgu da nødt til at være radikale. I og alle andre burde også være mere radikale. Jeg er en af dum. Max er helt ødelagt. Krig raser der. Ikke nogen, der hører efter. Lucy, jeg hører efter. Nej. Vi vil bare ikke have, der sker vores datter noget. Det skal nok gå. Virkelig. Jeg er nødt til at løbe. I sin tid, men det hele er lidt uvirkeligt lige nu. Er det her virkelig nok så? Er du glad for at være hjemme? Ja, vildt glad. Lad os kun få snak. Slip mig! Hvad fanden har I gang i? For sagens skyld, Lucy! Molotov-cocktails! For sagens skyld! Vi skulle nå til et punkt, hvor vi er nødt til at handle, Lucy. Det er ikke nok. Bare stå og råbe slagord. Hvad er det for noget? Du er ligesom dem, Paco.
Take a sad song and make it better. Remember to let her into your heart. Then you can start to make it better. Hey Jude, don't be afraid. You have found her. Du har lidt skidt på fingrene lige nu, men du aner ikke, hvad det er, Jude. Undskyld. Det er heller ikke det. Det er bare, kom. Går vi ud, og så får vi os en øl. En rigtig engelsk øl. Skal det nok klare sig. Whatever.
Nothing you can do, but you can learn how to be one time.
Thank you.
still bought the girl a king to stay. Time you